Hjælp. Er jeg i en homoseksuel fase? Jeg er forelsket i en dreng i min klasse. Jeg kan slet ikke lade være med at tænke på ham, og det gør mig totalt forvirret. Jeg vil helst ikke fortælle min far, hvordan jeg har det, for jeg hader de ting, han råber, når vi ser fodbold. Men jeg er heller ikke sikker på, at jeg er til drengen. Jeg har også haft en pigekæreste, så jeg ved ikke, om jeg er biseksuel, eller om det bare er en fase. Sådan som jeg har det nu, kommer det til at være sådan resten af livet, eller er jeg bare i en fase, som går over? Hjælp mig, for jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, og hvad skal jeg sige til mine forældre og til mine venner?